er det, der siger så? Der er olie. Nå. Har du noget dæk eller noget? Ja, lige midt i passage. Nej, nej. Eller 1341. Det er lige om, hvor jeg bor jo. Jo, Mark. Ja. 150 meter syd for broen. Det kommer an på, hvad for en bro hun mener. Ja, det er den bro hernede. Ja, men der er også den der omme ved... Jeg har mine firmanøgler med, hvis det er, tror jeg. Nej, det er der ej. Jeg vil lige give den ekstra lille gang. Kom ud på branden. Det er evidens, der er til budskabet eller lignende. Og det er 150-200 meter syd for broen ved Francis Kirkevej på stien der.